kanterne. Han kan spille som back. Han kan spille på den centrale midtbane. Han kan spille lidt mere offensiv på midten. Han kan spille angriber. Så det er en spiller. Det er nogle af de spillere, vi godt kan lide. Det er de spillere, der kan flyttes rundt, så man ikke er så sårbar over for skader. Så det bliver rigtig spændende. Men noget andet, der også bliver spændende, det er jo vores firebackkæde. Sandsynligvis er det Frese på en højre bak, og han er jo venstrebenet. Og det bliver rigtig interessant rent taktisk, hvad det kommer til at give vores spil. Der kan sikkert volde nogle problemer for HB Køges pres, når vi spiller på den måde. Så det bliver rigtig interessant at se. Ja, og nu ser vi spillerne give håndslag her, så vi er klar til kampstart på Radio Dream Park. Og det er jo første officielle træningskamp her, og jeg snakkede kort med Hjortebjerg, som sagde, at der stadig kan ses, at fysikken ikke helt er der endnu, så det er ude at teste, hvor langt vi er der. Jeg snakkede faktisk med Flemming forleden dag nede på kontorerne, og han sagde, at han synes faktisk sådan grundlæggende, at spillernes forfatning var fornuftig. Så han var meget fortrøstningsfuld og meget positiv i forhold til opstarten. Der er altid nogen, der har et efterslæb. Sådan er det jo altid, når man kommer tilbage. Men grundlæggende var han tilfreds med det. Selvom Flemming jo aldrig er helt tilfreds. Det ligger i hans natur, og sådan skal det også være, hvis vi gerne vil rykke de unge spillere. Men det lover godt. Jamen, det er godt at høre, at der er positivitet. Og man trods alt også har valgt at spare en hel del spillere, som ligger lige på grænsen i forhold til, i forhold til skader. Noget interessant er, hvis vi bare lige kort skal nævne HB Køge, så HB Køges nummer 16, Magnus Svørts. Og ellers skal vi ikke snakke så meget om HB Køge, synes jeg. Det skal vi ikke, men det er bare en lille anekdote. Det er, at han har faktisk spillet i FC Nordsjælland og i moderklubben Farum Boldklub. Han har to små brødre, der spiller i moderklubben, Nikolaj og Oscar. Så det er jo meget sjovt også at få sådan en tilbage på stadion. Og hvor spiller han, siger du, på banen? Nummer midterforsvar, højre midterforsvar, yes. For nummer 16. Så. Og det er to brødre, du har haft ja. Under lupen? Ja, det er det. Oscar har lige trænet de sidste to år, og Nikolaj spiller på vores U11-hold. Men nu er vi i gang, ja, og det dejligt. Ser ud, som om det bliver Frese i hvert fald på venstre bak. Ja. Jeg siger til dem, der ser med derhjemme, at vi sidder op under taget her, så vi har... Vi var på Radio Dream Park, så vi har godt udsyn. Det er sjovt her med Diomande. Nu snakker jeg om ham her inden kampen. Han spiller nier. Altså helt nede af modtagen, nede af bakken her. Der ser vi netop eksempel på det link-up-spil her. Frese igen en fornuftig dybt løb her for Kofod, der skaber plads. Ja. Så Tanka. Hold da. Ja, det var en god start, synes jeg. Virkelig god aflevering på tværs der. Ja. Men det er faktisk Kofods dybe løb, der skaber chancen, så der bliver noget rum bagved. Så det var rigtig godt, og det viser jo bare, hvor vigtigt de der 8'er løb de er. Og også han en type som Frese, der ser spillet godt, selvom han er bare en bak, kan man sige. Det er virkelig dejligt at se ham tilbage. Han har jo spillet her i rigtig, rigtig mange år efterhånden, men har jo de senere år været utrolig plaget af skader. Men han har haft den der mentalitet hele tiden og stålsatte vilje på at komme tilbage, selvom det har set svært ud. Og nu er han her, og det er simpelthen en fornøjelse at have ham tilbage. Så godt udvikle sig til at blive en fanfavorit. Han kunne blive rigtig god. Hold op, en tilbagelægning her, Totti. Så er vi i gang dernede også. Og jeg kan sige, at jeg allerede ved nu, at Peter Vindel er den ene spiller på banen, der kommer til at spille en hel kamp. Og det gør han, fordi han skal spille... i nogle U21-kampe, landskampe, så han får masser af træning i benene. Men det er lagt op til, at resten af holdet bliver skiftet ud i pausen. Så der skal vi lige være vokse, René. Ja, ja. Fordi vi skifter sandsynligvis hele holdet. Så man skal holde godt øje med dem derinde nu. Fordi der, og det er godt pres fra Tanka. Det er jo de bolde, dem skal vi være klar på. Når der kommer de små fejl der, så skal vi være skarpe på at straffe det. Og vi står højt på den, ikke? Jo, netop. Det er også noget, som trænerteamet har stor fokus på. Jeg så lige Flemming Pedersen snakke om næste sæson, hvor han snakkede meget omkring det her med pres uden bold, ikke? Ja. Og vi skal være bedre til at forsvare os højt og være spilkontrollerende, selvom vi ikke har bolden. Præcis. Altså, have bolden, det er jo det bedste forsvar. Der modstanderne kan jo ikke score og skabe chancer, hvis vi har bolden. Så det er jo
Det er rigtig, rigtig vigtigt, og når vi så ikke har den, så skal vi være aggressive, så vi får fat i den hurtigst muligt. Der kommer Frase igen her. Igen en god bold på tværs. Det bliver altså farligt hver gang. Nu har tanker været inde omkring tre store muligheder allerede. Ja. Ja, vi er kommet fint i gang. Men det med det høje pres, det var interessant. Jordebjerg, han sagde, at man har valgt i dag her at sige til spillerne, at de selv må vurdere, hvor højt de kan, hvad skal man sige, magte at stå i forhold til kræfterne simpelthen. At man gerne vil stå så højt som muligt selvfølgelig, men at man må se, hvor meget der er luft til. Ja. Så det virker jo til her fra start, at, at vi kommer til at stå rigtig højt. Ja, det er jo det, hvis man, når man spiller to halvleje, og så måske skal skifte hele holdet ud, så er der måske lidt mere luft til det. Det er klart, det vil de ikke kunne på så tidlige stadie, hvis de har spillet fuld tid. Vi ser det i hvert fald her, at inden man går helt frem. Det er interessant med, da jeg så på startopstillingen, bare på grafisk, det godt kom ud her. Godt målmandsspil. Åh, ja. Ja, var den lige over stregen? Ja, det var... Det så faktisk fint ud. En levende keeper, der kommer ud og deltager. Ja. Jeg kunne ikke lige se, om der rent faktisk var frisparken, men... Der må jeg vågne derhjemme, fordi vi kører ikke med replays her, så der er ikke noget med at sidde second screen. Det er i hvert fald dømt. Ja. Ej, det var lige til stregen, den der. Jeg tror, den var god nok. Og du synes, det er rigtigt, at han kommer ud der? Og... Ja, så kan man jo altid sige, at han lige har været ude til kund før eller et eller andet. Ikke? Men, men det er jo fint, at han kommer ud og blander sig, fordi ellers har de haft... måske en større mulighed. Køge her, forsager den ind. Så er der en god omstillingsmulighed. Tak lige igen. Det bliver lidt langt, den her for ham. Han ser tændt ud i dag, jeg tænker. Så... Hvordan er det, René, nu? Hvis man lige har kommet ind på streamen, så kan jeg lige sige, at du er ansvarlig for hvor meget ungdomsfodbold den her klubben, og hvordan har det været med ungdomsfodbold under covid? Har det også stået helt stille, eller hvordan? Ja, det har jo været efter myndighedernes... Skal vi lige se her. Nej, det har jo været efter myndighedernes kriterier, så det har jo været det samme. Og der er stadigvæk, når de unge skal ud og spille og så videre, så er der restriktioner på, hvor mange forældre der må komme med og alt det her. Så det bliver fuldt. Ja. Og det her. Altså, det er ret fint. Et fint skift. Og kommer med Frase her. Men interessant, jeg vil sige før med, da jeg kiggede på opstillingen bare på navnene, så var jeg helt sikker på, at Anemann, han ville komme til at spille 9'eren. Men det har han jo det har de eksperimenteret lidt med. Kreativt, men nu har han altså spillet til venstre her, og man har valgt at Diomande på midten inden foran. Hvad ser du Antman som? Er han mere en takkeplayer 9'er for dig, eller er han mere... Jamen, Antman er jo igen en af de spillere, der egentlig kan spille flere forskellige roller. Som jeg ser det, så kan han jo spille midtbane, central midtbane, den mere offensive, det man kalder tigeren. Han kan spille en venstre indadgående kant. Han er fin i mellemrummene og sådan ting, så det, jeg kan egentlig se ham på flere, og også op foran som spids. Ja. Hvis jeg selv skulle vælge, så havde det nok været der, hvor han spiller nu, eller måske sådan lidt mere offensivt på midten. Ja. Så spiller så, man kan få noget af det. Ja. Og med HB Køge vil også gerne lidt frem på banen her. Ja, det er meget komfortabelt med bolden, selvom han står så langt fremme i en dag. Det er jo det, vi gerne vil have for vores keeper. Det er jo den fremtidens målmand. Det er jo den målmand, der kan spille i fædrene. Jeg sidder tit og tænker på sådan en som, ikke fordi vi skal tale så meget om ham, men Peter Schmeichel. Altså, der er jo ingen tvivl om, han er en af verdens bedste målmænd gennem tiderne. Det er en god bold frem, det her. Vi ser, hvad der sker her. Men i dagens fodbold, hvor man skal være så god i fødderne, der havde han jo nogle udfordringer. Og det kan man bare se nu. Det bliver vigtigere og vigtigere. Ja, klart. Hvis der er nogen HB Køge-fans, der har snedet sig ind på livestream, så er også velkommen til jer. Men den her kommentering, den kommer altså til at blive en smule farvet af... FC Nordsjællands vej, kan jeg godt se, vi sidder her to Nordsjællands folk. Gode vendinger, det er mange. Men hvis vi lige skal hurtigt vende Køge, hvorfor tror du, man har valgt dem som træningsmodstander?
Ja, men jeg synes jo faktisk, vi har spillet en del mod HB Køge tidligere, også i nogle træningskamp. Ja, hvorfor man specifikt har valgt dem, det er jo et godt spørgsmål. Det kunne sikkert også have været nogle andre, men jeg tror, det er en fin matchen, fordi man får mulighed for også at rykke lidt rundt og rotere lidt og gøre nogle ting. Så, det virker også til, at de gerne skal komme, altså de kommer for at spille fodbold, ikke? Jo. Trods alt. Der er jo igen HB Køges nummer 16, der han er også opflasket i den her klub her, og er også den type spiller. Så det er jo et meget godt, en meget god indikator på, at man gerne vil spille den nedefra. Klart. Ja, der er også andre gamle kendinge med Gundelag og Stefan Pedersen. Men det, ja, og Jakob Johansson, ja, som for ikke så lang tid siden blev lejet ud fra os af til HB Køge, når vi så lavede en permanent aftale med ham. Hvad spiller Johansson med? Han spiller venstre kant, han spiller med nummer 11. Yes. Ja. Jeg træner faktisk hans storebror i Hvidovre i tidernes morgen, da jeg var træner derude. Hvor er han henne i verden nu? Storebror, han spiller på futsal-landsholdet. Ja. Ja. Men som sagt, en meget spændende trup, vi har på. Og i den her klub, der betyder det ikke noget, om de er unge, eller om de er gamle. Det vigtigste er, at de har det rigtige mindset og den rigtige filosofi. Den lukker Kjærensen fint af. Men nu vi er igennem, så kan jeg jo lave lidt reklame for, at faktisk både vores U15 og 13 hold har lige været til Crown Plaza Cup, som er et af Skandinaviens aller stærkeste stævner ude på Amager. De vandt begge to, både U13 og U15 vandt finalerne, og U14 de blev tre rigtig gode præstationer. Hvem spiller man mod i sådan nogle turneringer? Ja, men det er jo, der var alle mulige forskellige. Nu blev det sådan lidt ramt af covid-19, så der var nogle af de, altså Juventus blandt andet skulle have været med på U15, men var nødt til at trække sig. Men vores U13 vandt 5-1 i finalen. Det er skønt. Det er skønt. Og dejligt, at vi kan få lov til at livestream det her på FC Nordsjællands YouTube-kanal. Jeg håber, der er nogen, der har fået taget fri fra arbejde for at få lov til at se den her midt på dagen. Mange tilskuere er der i dag. Der er vel små 100. Ja. Er det sådan noget lignende? Ja. 7500 stykker, sådan en fredag eftermiddag. Det er meget godt rygte, det her. Ja. Lille frispark til Diomande. Jeg er tilfredshed med det. Så må det være næsten være Rygaard, der går ind og tager den der. Ja. Kan man forestille sig. Ja, så Kofod er gået ud. Skal jeg komme med et kvalificeret bud, så sparker han op i det korte hjørne, uden at jeg ved det. Ja, inkluderer det kvalificerede bud, at den så også bliver 2-1? Ja. Ja. Det er et godt bud. Nu ser jeg, at jeg har ret. Han er i hvert fald varm med det første mål. Han har en dejlig sparketeknik generelt. Der er vel ikke mange i dansk fodbold, der har en bedre og mere kælen sparketeknik end Ry. Er det rigtigt at sige, at nogle gange synes, at hans langskud er lidt for bløde? Er det måske, fordi han prøver at smøre den ind? Det kan være, at han prøver at krølle lidt mere ind, end at sparke med en lodret vest. Ja. Men lad os se. Det er et godt spark, det her. Det er et rigtig godt spark, det var så fuldstændig forkert gættet for min side. Han skal også overraske målmanden jo. Lige præcis, men ikke desto mindre et rigtig fornuftigt forsøg. Kan se, vi forsøger at stå højt igen. Ja, Diomande prøver at dirigere os sådan omkring, hvilken spiller frem. I forhold til vores trup, så sådan en spiller som Tocci Chukwuani kom jo fra AB i tidernes morgen. Og det er sådan en scouting af dig? Ja, det er en rigtig, rigtig spændende spiller, som kan få en rigtig stor fremtid, ligesom mange af de andre. Han er kun 17 år gammel, Tocci. Det er helt vildt. Jeg sagde jo til ham... Jeg tror aldrig, jeg har set en 17-årig, der har sådan ud. Imponerende fysik. Ja. Men da han kom til klubben, der sammenlignede jeg ham lidt på det tidspunkt med Yaya Touré. En ung udgave af ham, både på grund af hans fysik og... Lidt også hans stil. Sagde du til Tocci? Det sagde jeg til Tocci. Hvad sagde han til det? Det var han meget glad for. Godt træk af Fraser igen. Ja. Synes han har fået en rigtig god start på kampen, Fraser.
Det har set rigtig godt ud. Ja. Ja, en dejlig spillertype, Tocci. Godt skift her. Ja, lidt for spids. Ja, men vi kan godt have Rasmussen lidt mere at spille. Rent taktisk ser det også ud som om, at Atanga går lidt hurtigere dybt og måske lidt længere ind i banen for at skabe plads til, til Mathias over på, på højre kanten, så han kan gå ind med sit venstreben. Også en lille sjov ting. Ja, og er det også fordi, at Mathias Rasmussen har ikke spillet så meget højre bak, og så ligesom finde nogle andre fordele, han kan bruge sig? Præcis. Han blev...
Det er dejligt at se et lidt snorsand ABC-mål her med, ja, som du siger, det rigtige løb omkring bolden og nogle hurtige kombinationer, og så ligger den derinde. Lidt op. Altså, Rygaard, dobbeltmålscorer. Ja. Det er jo en spiller, som jeg rigtig godt kan lide. Ja. Også interessant at se de taktiske varianter, vi har i opspillet i dag. Ja. Hvad tænker du på her? Ja, men vi har nogle bevægelser, som vi ikke nødvendigvis plejer at se i opspillet, synes jeg. Det man kan godt se, det forvirrer HB Køge-drengene en lille smule. Så, hvad er det for nogle bevægelser? Jamen, der er jo blandt andet, at stopperne søger op uden bold, og så er der en otter, der falder ned i siden. Det er godt spillet. Sindssygtur. Ja, det var rigtig godt. Nej, undskyld, men men der er i hvert fald noget der, som jeg synes var sjovt at sidde og kigge på. Og nu er man jo også selv træner, så det er jo, man sidder også og leger med forskellige løsninger og sådan noget, i forhold til, hvordan modstanderne står, og hvordan vi griber det an. Så det synes jeg også fra et trænersynspunkt er sindssygt spændende. Klart. Ja, det var så vi en rigtig fin tur her med Mathias Rasmussen. Han er jo også en, jeg i fankredse hører rigtig mange undres over, at han ikke får mere spilletid. Og vi som nu siger vi som fans, håber, at han kan spille til på holdet igen i den her sæson. Det er dejligt at se, at han sad noget tilbage og giver af. Absolut. Absolut. Altså det er jo det, der en træners privilegie og en udfordring, det er, at man kun kan spille med 11. Og det går lidt op og ned nogle gange, så er der nogen, der er ovenpå, og andre gange er det nogle andre. Men det er dejligt at se ham. Godt. Hvad er det? Snorslandsk. Næsten. Her. Gamle mand, han kastede lidt der. Jeg står i vejen for meget i dag. Men jeg synes, nu har der spillet en god halv time. Jeg synes, det har været en rigtig fornuftig træningskamp. Tidligt i sæsonen. Selvfølgelig er der nogle fejl og så videre, men jeg synes, de gode aktioner, vi har haft, de har været rigtig gode, synes jeg. Så, ja, men det ser ud til at være ret langt i forberedelsen alligevel, selvom at både Jordi og Flemming Pedersen har prøvet at snakke lidt ned i forhold til, at der ikke var en hel kamp i Malta i hvert fald. Så jeg spillede flyttet rigtig godt i perioder. Det var også en meget god træning for os, og prøve at spille os ud af det her høje pres, som mange Superliga-hold også gerne vil møde Nordsjælland med, ikke? Bestemt. Det virker til, at det er det, som vi har fælles sværest ved, det er, når hold som Brøndby og andre, der virkelig er gode i det høje pres, går op og smækker igennem på os. Så det er det, der ser sværest ud, synes jeg, i sæsonen. Ja. Så jeg tror, Rygaard trækker helt ud på kanten her. Det var også bare generelt kendetegn for kampen, at vi, altså, at vores midtbane og fløje virkelig har været omskiftelige i deres positioneringer, ikke? Jo. De er meget fleksible derinde. Så godt slået igennem her. Ja, Giovanni, der vinder den videre. Vi skal ligesom rundt om den lige nu. De har også trukket sig lidt HBK, ikke? Der er ikke noget at sige til. Ja, god bold ud der. Sådan et godt løb under. Og Leo Antmann. Han kunne ikke rigtig komme til at spille den første gang. Ja. Gode kombinationer. Og ja, det er godt tænkt, at det er Mande. Det er lidt af lige det, han er med for som nier. Han finder rummet til sig selv. Som linkerspiller, så finder han også den næste spiller, hvis Bas Stolpe i det tilfælde her, næsten.
Absolut. Jeg synes, det er fedt at se den måde, vi kombinerer den tålmodigt rundt, og så lige pludselig, når de rigtige positioneringer er der, den rigtige timing er der, så skruer vi op i tempoet og kommer igennem til noget. Det er jo sindssygt afgørende, at man kan formå at variere tempo. Godt, Frese. Ja, god springkraft på trods af sin ikke så høje statur. Der var mange hundestuer der i dag. Ja. Jeg kan høre, at Diamante, han går og råber til de medspillere, der går og skubber dem rundt. Der er også meget tryghed i, når Messi har bolden. Man ved godt, at han godt kan tage løbet eller ligge en rigtig aflevering. Jeg synes, han var en rigtig spændende tilføjelse, vi fik i sidste sæson, da han begyndte at spille. Jeg synes faktisk, han har gjort det rigtig, rigtig godt, så det lover godt for sæsonen. Og hvis han kan bygge ekstra på, så bliver det rigtig godt. Er du også inde over de udenlandske scoutings på den måde der? Nej. Det er, når det er nede i de der mine aldersgrupper. Der er en lille strafspark her. Nå, tæt på i hvert fald. Ja. Faktisk godt forsvarsspiller også i anden omgang. Det var roen. Ja. Så bare tilbage til Messi. Så fordeler han den ud til Frese. Det er godt til. Ej, det er en frem, den der. Det er altså spændende med kombinationsspillet i dag. Der er blevet lagt nogle gode afleveringer. Helt sikkert. Nu ser vi, hvad vi kan finde på her. Ja, ikke så meget. Men igen, kommer op og får presset den, så de ikke kan komme videre med den. Jeg skal bare skud der. Prøv, ja. Ja. Det er fint. Men fik vi færdiggjort før i forhold til de udlandske, når vi signer udland, så... Ja, det er mest, når vi er ude selv med U12-holdet at spille, eller der er nogle stævner, hvor der er en masse danske hold med, så kigger vi selvfølgelig, og hvis der skulle være nogle spillere, vi har jo Oliver Klang Glanvik på vores U13-hold, han er fra Helsingborg, det er jo faktisk en, jeg har fundet i forbindelse med at jeg har været over scoute, og han er så hårdere. Frese får ud op her. Og hvis I ikke har nogen, jeg kan se på livestream, der ikke er nogen klokke på skærmen, så kan jeg sige, at der er spillet godt 40 minutter, så vi er meget slutningen af en første halvleg, vi har været godt tilfreds med her på kommentatorrækken. Bestemt. Der har været rigtig mange positive momenter. Nu bliver det spændende i anden halvleg, når vi skifter et helt hold ud. Og få set nogle flere unge spillere i aktion. Det er jo, hvis jeg skal gøre lidt reklame for os, så er det jo, hvis man er ung spiller, så er det jo her, man skal spille. Altså man får en sindssygt god uddannelse, både rent fodboldmæssigt, men vi har også vores Character Development program, hvor vi arbejder med en masse character traits. Så de bliver både uddannet rent fodboldmæssigt, men også på det mentale og på det personlige plan bliver de også udviklet. Og det er jo altså det er unikt i dansk fodbold. Og så kan man jo se, at man kan få lov, man kan komme igennem, hvis man er dygtig nok, så kommer man også igennem. Så det var en lille reklame. Ja, jeg kan sige, at jeg kører vores lille podcast, FN Nordsjælland Dreamens Instagram-account, og der får jeg nogle gange... der er en lille skade her til Thies Rasmussen. Nej, han sidder til at kunne fortsætte. Han sidder i ryggen, ja. Nå, men der får jeg altså sådan rimelig ofte sådan beskeder fra unge spillere, der gerne vil have mig til at hjælpe med at kontakte klubben, så jeg tror, der er ja. Dig, den er efterhånden kommet ud. selvom man bare har en lille podcast, så... Ja. Så er der altså ikke kun Danmark ved at være øjne op for, at det er en klub, man gerne vil til, hvis man er ung og talentfuld.
Så du så også ser mange sådan nogle sammenklip af videoer, eller er de for unge til at lave sådan nogle YouTube? Nej, jeg ser ikke YouTube. Det gør jeg ikke. Jeg kan godt se, hvis der ligger nogle hele kampe, men det er jo ikke så meget brugt længere. Nu ligger de jo i alle mulige platforme, som klubberne har selv. Bruger vi jo til at filme kampene og lægger det ind i deres system, ikke? Eller i vores systemer. Så, men ja, der er der videoscouting, og så er der livescouting. Altså, der er jo sådan en lørdag, hvor man er ude og se fire kampe, og så kommer man hjem kl. 16, så ser man en kamp mellem 17 og 18.30 eller 19 lørdag. Det hænder da. Så man ikke går glip af tingene. Men, ja. Lige sådan en god fem kampe der, på lørdag der. Ja, en fem kampe, det kan det godt blive til. Men de bedste, det er jo, når der er turneringer, stævner, hvor der er 20 hold eller et eller andet i den stil, hvor der er stævner fra kl. 9 til 17, det er jo det er det Eldorado for sådan en som mig, jeg kan være ude og se fodbold i så mange timer i streg. Så, det er der faktisk på søndag i Gentofte Sportspark, der er det, de kalder et top 8-stævne i U12, samlet derude fra 9 til 12, så der deltager vi ude, det bliver spændende. Men nu har vi en god mulighed her. God tur af Rygaard igen. Han er altså... Det var tæt på. Godt tænkt af Mathias Rasmussen her. Godt spillet ind. Men faktisk er det også meget godt løber, og løber Antmanden inde i feltet. Kommer det rigtige sted på det rigtige tidspunkt, men mangler måske lige en skostørrelse. Det har du sagt flere gange faktisk, at du synes, at hans løber ser god ud i dag. Ja, han har fået skabt noget plads. Og det er jo de offensive spillere, de skal jo enten skabe plads eller til sig selv eller til sine holdkammerater. Og han har i hvert fald været god til at skabe plads for andre. Og det er jo også en nogle gange overset kvalitet, at man kigger meget på dem, der scorer målet. Men ofte så får man ikke lige set dem, der i virkeligheden tager løbende og skaber. Og det er også, jeg plejer at sige til mine medspillere, når jeg spiller ude i Kløvermarken. De ser ikke din løb. Nej, jeg synes ikke, de ser min løb. Nej. Det var lidt træt ud, Diamante. Ja, han har også løbet meget i første halvleg. God bold dybden her faktisk. Den flok kører. Ja. Ja, det er meget godt lagt ud. Godt løb der. Før selvtillid. Ja. Men det er sjovt, fordi det er jo ikke fordi det her, de har væltet chancer, HB Køge. Det er nærmest skubbet i sol, de har haft. Der er lige pludselig hul mellem Messick og Kian Hansen. Ja, der kan jo igen være noget med relationerne. Messick spillede jo meget venstreback i sidste sæson, og nu er Moomin væk, så er han blevet skubbet ind, hvor han egentlig måske er bedst. Men der er jo selvfølgelig nogle afstemninger, der lige skal på plads. Noget sprog hører jeg også. Også sprog, ja. Det er helt flydende engelsk endnu. Netop. Ja, og så Frese på en venstreback, som også skal integreres, så det er jo, der er jo ret meget nyt, der skal... Mads Dør er heller ikke med i dag, vel? Så der er en del der, men... Ja, det kan jeg sige til nye på streamen, at både Villadsen og Dør sidder ude i dag med småskavanker, og hvis I kan se om bagved, der er et halvt hold, der træner varmer op, så er det fordi, at som sagt, alle sammen skal ind i anden halvleg. En 8-9-10 udskiftning kommer vi nok til at køre. Det kunne godt ligne, at det er Messick og Kian, der er tænkt til startelveren, når sæsonen starter. Det synes jeg også er spændende, altså. Det er rigtig spændende. Jeg synes også, at hvis man kigger på en spiller som Ulla Gyttegaard, synes jeg også har en rigtig god venstrefod. Så jeg synes faktisk, der er flere konstellationsmuligheder for trænerne. Jeg er ingen tvivl om, at Messick er fremtidens mand på mange måder. Helt sikkert. En meget målrig første halvleg, synes jeg. Ja, hvis man er i tvivl om, man har lyst til at se træningskamp, så har det været en god sælger, det her. Så stay tuned i anden halvleg. Ja. Jeg tror, jeg skal have en jakke på den halvleg. Det er godt nok koldt at sidde heroppe og tage i Rage Dream Park.
ondt blæser, vinterblæser her. 7-9-13, så er vi da forskånet for regn. Ja. Der har vi altså holdets højre bakke ind og spille central midt og ligge med. God bold frem her til Francis. Også noget, der har været brugt i Bayern München, for eksempel med Kimmich, som har et udgangspunkt som højre bak, men i nogle kampe har søgt meget ind som næsten central midtbanespiller. Hvad kan man sige, at Rygaard så dækker for Rasmussen derude? Jeg synes, det er sjovt at se på det her, når der bliver prøvet sådan nogle ting af. Og Bayern München må da gerne være foregangsspillet for, hvordan man gerne vil spille fodbold. Jamen, det er liggende derinde. Tror du også, at det kan være noget, der kommer fra spilleren selv? Altså, ønsker Mathias Rasmussen, om han godt kunne tænke sig det? Eller, altså, nu har vi jo, altså, Flemming P. virker til at virkelig gerne ville lade spillerne finde deres egen rolle også, ikke? Absolut. Altså Flemming er jo meget, og det er vi jo generelt fortæller for intelligente fodboldspillere, som evner at tænke selv i nogle situationer også. Det gør det også nemmere at få indarbejdet. Nu kommer der et dybdeløb igen fra Oliver Antmann. Jeg ved ikke, om man kunne fornemme det. Han fik lige lavet et sprintløb på 20 meter, der lige skubbede deres bagkæde lidt længere tilbage, så der bliver flere rum at spille i. Ja, det er der ingen tvivl om, at fysikken er på plads sammen. Han har godt nok taget mange af sådan løb. Ja. Her er det slut på første halvleg. FC Nordsjælland fører 3-2 over Høbe Køge i en træningskamp her på Right Stream Park. Og jeg håber, I bliver hængende på livestreamen. Jeg tror lige, jeg skal ud og have mig en kop varm kaffe og en jakke på. Så vender jeg selv, Rasmus Damsholdt, og min medkommentator René Klok tilbage efter pausen.
Så tror vi tilbage her med anden halvleg. Ja, den er god nok. Mit navn er Rasmus Damsholt, og til daglig laver jeg en podcast, der hedder FC Nordsjælland Dreaming, som er en podcast om FC Nordsjælland. Og med mig der har jeg Rennie Klok, som er ansvarlig for stor ungdomsfodbold i FC Nordsjælland. Du er scout og rekruttering for U10-13. Det er korrekt. Og så træner jeg U12-holdet også i moderklubben, Farm Boldklub. Det er det. Og vi har siddet og gættet her på, hvordan holdet ser ud i anden halvleg, fordi at, som varslet, så er stort set hele holdet byttet ud. Vi har givet lov til at til Vindahl få en halvleg mere, eftersom han skal ud og spille et par uger 21 landskampe, så han skal være klar til det. Men vi har prøvet at skrive lidt ned her, og det ser ud som om, at vi kommer til at have Maxwell og Gudmann i midterforsvaret nu. Og Clinton på bakken, og Clinton, der får lov til at overtage anførerbindet. Ja. Så har vi været lidt spændt på at se, hvem der skal ned som højre bak. Det ligner... Det ser ud som om, det er Emeka, ja, som normalt angriber faktisk. Spændende. Emeka kommer faktisk fra en lille klub, der hedder Islev ved Rødovre. For en del år tilbage har man også blandt flere andre, også med Gudmand, Jakob, trænet tidligere. Ja, og det, hvis man har set fulgt med på sociale medier sidste par dage, så har det også været ham, der har været lidt fokus på. Han hedder Namani på den starting lineup, som Nordsjælland har smidt ud. Jamen, Emeka, en spiller, som også virkelig gjorde det godt på U19-holdet den sidste sæson. Så er vi altså gang her med en aflevering fra Kamaldin, der ender med et halvsvag afslutning fra Ebo Francis. Men så har Kamaldin også stemplet ind, og han spiller så på vores venstre kant. Rigtig spændende spiller. Ja. Så man allerede brudstykker af i sidste sæson. Han har noget helt specielt, som man ser meget, meget få spillere kan i Superligaen, hvis nogen. Så det er... Det kunne godt være et godt bud på et sæsonsprofil. Men det er interessant at se Emeka også nede på højre bak. Ja. Lige siden i sin tid, da han kom fra Rødovre, der har han jo været angriber. Kant og angriber. Interessant at prøve det af. Og nu ser jeg før, at Kamaldin ligger på kanten, men det er godt nok lige svært at få overblik over, hvordan vi... De flexer meget. Joachim, ja. Rotman og Kamaldin, kan man se. Det var pænt langt op her. Det var lidt modsat af første halvleg, hvor de gik meget højt op og trykkede i perioder. Der afventer lidt. Ja. Skal lige lære spillerne kende. Hvem de er imod. Bold dybden her til Clinton. Har du nogen gæt på, hvordan det kan være, at Clinton har fået lov til at få anførerbindet en dag? Nej, det har jeg ikke noget bud på. Andet end, han er jo en rigtig god fyr, som er som virker til at være meget vældig i gruppen. Tak. Der kom der lige kaffe her. Og en Pepsi Max. Nej, det er godt. Ikke mindst. Det kan vi godt lide i nyerne af. Og så, men en, vi ikke har nævnt nu, det er... vores nummer 19 her. Oliver Tølbøl. Ja. Han nævnte vi lige kort i første halvleg. Vi håbede på at se ham inden, og han må i virkeligheden lægge sig ind som altså central midt i, ja, som udgangspunkt, ikke? Ja. God bold dybt ned til Kamaldin. Det bliver også, ja, rigtig... De har altså ikke en Vindahl type nede bag. Ja, hvorfor ikke? Nej, det havde været smukt, det der var. Ja, det bliver også rigtig interessant at se Oliver Tølbøl. Han har en... rigtig gode bevægelser, en vild fart. Der er sådan lidt ikke helt på samme måde, men der kunne godt være nogle små sammenligninger. Det kunne det være, at jeg bliver kappet midt over, men der kan godt være nogle små ligheder med en ung udgave, Arjen Robben og Tølbøl. Ja, så, det var ikke det værste. Neymar og Robben, og hvem der er så lidt med den. Et godt brud af Clinton. Det er god bold. Ja, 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 ja. Og det er godt spillet. Ej, det er jo han ikke lige lavet. Altså, der må man godt se, at det ikke er den anden af banen, han
han gør så mest, men det var godt brudt og få spillet på det rigtige tidspunkt og fortsætter sit løb, og det er jo det, der gør, at vi får chancen. For hvis han bare havde spillet den og stoppet op, så havde vi måske ikke fået en chance. Så der var et par gode aktioner der. Det var jeg havde en lignende afslutning søndags, da jeg spillede på Kløvermarken. Altså to overmålet der. Men altså, også hvor er man glad for at se Godsway, der laver en god linkerbaglevering der. Det er jo det er måske ikke det, jeg husker ham allermest for. Men altså spændende, om han kan komme tilbage ind på holdet. Det vil godt nok være overraskende, hvis du pludselig skulle se ham spille fast i Superligaen igen. Det er jo ja, fantastisk. Han har i hvert fald tidligere vist, at han kan score mål. Ja, hvis han kan, finde sulten frem igen, ikke? Herre Rotman, skal du køre på den selv der, måske? Gudmanden lægger den tilbage. Og Gudmanden er jo også en, hvis man skal sige, på den måde, en af de ældre ungdomsspillere, der ligesom har stået og banket på, ikke? Er det ikke rigtigt? Jo, han er født i 2000, så han har faktisk kun været senior i et års tid. Og så været lejet ud til HB Køge faktisk i sidste sæson. Men det kan du selvfølgelig ikke udtale om, men jeg sidder i hvert fald med følelsen om, at det skal nok være i år, hvis han skal, igennem til A-holdstruppen nu. Og han i Nordsjælland, der siger i hvert fald, er så gammel, kan man sige, at som du siger, har været senere et års tid. Ikke? Men det viser jo lidt om klubben, at når man som 20-årig føler, at man skal spille, så har man jo i hvert fald givet de unge chancen. Og i andre klubber, uden at nævne nogen specifikt, så når man er 22 og ikke har spillet og har ikke fået debut endnu, så er det meget normalt. Og her der har man, de mange af dem har jo spillet rigtig mange kampe som meget, meget ung. Så, ja. Det er en speciel kultur, som man som fan kun kan være meget stolt af. Og faktisk lige nu er der Gudmand, der er Jakob Sten Christensen, der er Joachim Rotman på banen, som jeg har trænet selv personligt. Var der ikke en mere? Og så Kofod i første halvleg. Emeka har jeg også trænet, da han var 13, så Hvem har været den største udvikling siden dengang? Det er svært. Altså, en spiller, som jo har udviklet sig, det var jo sådan en som Mikkel Damsgaard for eksempel, som jeg for nylig også udtalte på en anden platform, at da vi fik ham ind dengang, der var han jo lille og tynd og heller ikke så hurtig. Jeg så lige, du havde en lille cameo i vores dokumentar omkring Damsgaard. Men en enorm spilforståelse og en enorm teknik. Så han må jo nok være en af de spillere, der har udviklet sig rigtig meget, ikke mindst fysisk. Har han lagt noget på, og det er jo derfor, han spiller så i Sampdoria nu. Og det er jeg ret overbevist om, nok skal godt gå godt med den teknik og spilforståelse, han har. Så godt komme ud her i Vindal. Er det vores første keeper, selvom der bliver købt ind på den post? Vi har jo Van Trupper med på bænken i dag. Det virker som, at det er ham, der starter mod Brøndby. Ja, men igen, det er tidligt. Tidligt på sæsonen, der kan nå ske rigtig meget. Jeg ved ikke, man har vel en 2-3 træningskamp mere. Så der kan ske en hel del stadigvæk. I Sverige har bolden nogle gudmænd for det løst. Det er lidt for spids. Vi ser, hvordan de flexer meget op foran i forreste linje. Det er meget, altså vi snakkede om første halvleg, det var meget flydende. Det her, det er jo, det er jo endnu mere flydende i positionerne. Jeg har prøvet at skrive en holdopstilling ned på mit papir, men altså det er næsten til, at jeg kan krølle den sammen og spille ned i vinduet.
Det synes jeg er sjovt, altså, at det er så dynamisk. Jo mere bevægelig og jo mere dynamisk ting er, jo mere skal modstanderen flytte sig, og så er der jo en risiko, set med deres briller, at der går et eller andet galt i organisationen. Så, Ja, det er Francis, der er med i opbygningen, og mister bolden, men jeg spurgte dem, der var en lille hånd på. Det er ikke dømt. Francis eneste spiller, der Mark spiller, der også er med fra første halvleg, men han kom jo ind efter Kofod fik en forhåbentlig, hvad der var en lille skade. Men ellers så hele holdet blev skiftet ud i pausen. Det virker også, at Francis lige skulle i gang, så det er godt, han lige får lidt flere minutter. Ja, det er tæt på her. Ja, Rotman, han svinger faktisk fejlet lidt af, når vi køres keeper. Det er heller ikke nogen nemme bolde, han får den arbejde med Francis, men han løser det godt her. Men generelt fedt at se, at vi bevarer tålmodigheden. Kører den rundt til de rigtige åbninger kommer, i stedet for bare at bulle frem hele tiden og løbe panden mod en mur. Ja. Så vi har den coolness. Det er frispark her. Jeg håber, I har nyttet lige så meget derhjemme, som vi to vi sidder og gør her, René, fordi jeg synes, altså, det er sjovt at få et indblik i, der bliver prøvet nogle taktiske ting, og vi scorer en masse mål, og man får set det hele truppen. Det er virkelig en fornøjelse at sidde og se en træningskamp. Altså. Bestemt. Og det er jo det, der nogle gange er med en Superliga-kamp kontra en træningskamp. Det er jo, når man ser en Superliga-kamp, i hvert fald hvis man har kendskab til truppens styrke, synes jeg faktisk, man godt kan sige, at man sidder derude nogle gange og sidder og tænker med fanbriller, hey, hvor kunne jeg godt tænke mig at se ham på banen, men vi har foretaget vores udskiftninger. Sådan en kamp som den her, der får man lov at se dem alle sammen. Og det er samme med reserveholdskampene, så det vil jeg også gerne lige slå slag for, når der er de der reserveholdskampe. Kom ind og se nogle af dem, for der får man se nogle af de næste skud på stammen, og der er altså der er grøde, det er der. Så det vil jeg gerne slå slag for, at man gør. Og U19-kampene. Også det, og U17 og så videre, men reserveholdskampene, der er det jo dem, der ligger lige under, og som står på spring, som spiller, så det er... Jamen, vi har med vores podcast i hvert fald prøvet at sætte så godt fokus på U19-holdet, som vi kan, og så står de også over for en stor pokalkamp her i september måned, som vi gerne lige også vil omkring, men altså, det er så sjovt, fordi... Der går jo så kort tid fra, man ser dem nede på U19, så de lige pludselig spiller på førsteholdet i Superligaen, så det er jo ikke engang, fordi man sådan sidder og ser nogle spillere, som aldrig bliver relevante. Det er jo rimelig hurtigt payoff, fra man har set nogen for et halvt år. Altså, jeg sad og så i Mega-spil for et halvt år siden, og nu står han herinde på banen som højreback i dag. Ja, vi har jo som sagt allerede en Tocci, en Andreas Gylstorff, Andreas Bredal, som er født i 2003. Så er det altså de er jo faktisk første års U19. Og de er jo fast i Superliga-truppen nu. Så der er ikke så langt fra tanke til handling her, i forhold til at få dem igennem, hvis man synes, at de er modne nok til det. Og her der handler det ikke om, du er gammel eller ung nok. Her der handler det om, at du er god nok. Og du har noget potentiale, og du viser dem. Og der er jo nogle spillere, der modnes lidt senere end andre. Det kan godt være, at man er 20 år gammel, men egentlig først er sådan moden til at spille. Man kan se Mathias Jensen det første år i Superligaen. Der spillede han jo ikke mange minutter. Der gik noget tid. Det er en god aflevering af Donjo her. En rigtig god aflevering. Ja, okay, der kan man lige. Først har angrebet. Bare for lukket ned der, Clinton. Det er okay. Men altså for at tage Mathias Jensen, det var jo en spiller, som det tog noget tid, og han skulle virkelig være tålmodig, og det var han jo heldigvis, og blev jo en af Superligaens allerbedste spillere, inden han røg videre. Så han var jo sådan i vores målestok relativt gammel, inden han sådan begyndte at bide sig fast. Jeg kan godt mærke, at der er lidt mere tid her, men man har måske lidt længere snor til lige at have en kamp eller to, hvor den ikke sidder hele skabet. Man kan se potentialet i en spiller. Og en spiller, der ligger lidt i den anden ende af skalaen, han har sagt, det er Donjo her, som jeg synes faktisk kommer på at presse. Nu har han haft et skud og et par gode aktioner med nogle afleveringer
Så fornøjelse at se, at han, hvis han kan komme ind og levere igen. Og i det gode bold frem her. Offside. Det bliver også interessant i dansk fodbold i den her sæson, hvor der kommer VAR i dansk Superliga. Jeg ved, der skal være nogle tester noget inde på stadion, noget opsætning eller noget her inden længe. Så det bliver også spændende at se, hvilken indvirkning det får på Superligaen. Kan man sige noget om den fordel eller en ulempe for et hold som Nordsjælland? Det har jeg ikke belæg for at udtale mig om, men jeg tror umiddelbart, at det kunne være sådan noget sol og vind, der bliver delt nogenlunde lige over en sæson. Men jeg håber, at det er det, der skal, kan man sige, bare. Så jeg håber, det er det, den gør. Netop. Ja, det bliver spændende at se. Jeg tror, vi har en VAR-testkamp i Slagelse mod AGF coming up. Nu får vi dem presset længere og længere op. Så er det så dejligt, hvis Robben fik gang i scoringen. Ikke? Han har virkelig stået lige ved næsten mange gange. Det gode ved ham, nu har jeg jo kendt ham i rigtig mange år, det er, at han har noget sådan rigtig angriberinstinkt. Han har den der attitude der, han skal nok få scoret. Og du kan, altså, det kan godt være, at der er nogle perioder, hvor han så ikke får scoret og måske ikke har bidt sig fast endnu, men han, når han er på banen, så tror han altid på, at han scorer. Jeg vil godt for åben skærm her sige, at han kommer ikke fra banen i dag, uden at have scoret. Sådan. Så den hænger der op på. Det må du gerne. Der har du også lavet andre gode forudsigelser tidligere i kampen, som ja, defensive Rygaardsbjørk og frisparket i og sådan noget. Ja, ja. Men det er godt, det er jo det, man skal kunne som kommentator, at lægge hovedet i blokken og lave nogle sats. Så kommer Reiner også her på Right to Dream Park. Og det håber du fra det. Jamen det gør jeg. Sådan. Så vil jeg gerne. Og jeg vil næsten også gerne sige, at det bliver efter spil ud på siden, og så bliver der lagt en bold flat ind i feltet, og så kommer han løven ind og laver en tap-in. Sådan. Jeg ved ikke, om man kan otte på den her kamp, men hvis der er nogen, der sidder derude, så skal den være givet videre her. Ja, ja. Vi har jo for øvrigt også en spiller som Jonathan Amon, vores unge amerikanske spiller, som har efterhånden spillet her i mange år. Kæmpe potentiale. Har desværre også været skadet, men er så småt på vej tilbage. Så det er også en spiller, man kan glæde sig til, når han på et eller andet tidspunkt er klar igen. Så ja, har vi godt nok. Ibrahim Sadiq, ja. Som heller ikke er med. Også en enormt spændende spiller, synes jeg. Ja. Også en spiller, der lige mangler måske lige at få det sidste gennembrud. Men er jo en spiller, der er begyndt at spille rigtig meget. Og jeg ser personligt et rigtig, rigtig stort potentiale i ham. Ja, man kan sige til nye streamere, at dem, som ikke er i truppen i dag, altså herunder Sadiq, men også Villadsen og Dør, og et par stykker mere er blevet valgt fra udelukkende på grund af deres fysik, altså de ikke er helt klar og har nogle småskavakker. Der er ikke nogen som sådan, der rent sportsligt er blevet valgt fra til den kamp her. Og alle der med truppen der er også kommet i spil, undtagen vores nye reservekeeper og en trupper. Gode aktioner, godt svag, ja, godt indlæg. Ja, det var lige ved næsten for Clinton i dag. Han har så meget gejst. Jeg skrev til angående en konfirmation hos en dreng, jeg kender. Skrev jeg til nogle af vores tidligere spillere, Mathias Jensen og Marcondes og så videre, angående en lille hilsen. Og der skulle jeg også sende en hilsen videre til fansene her. Dem, jeg møder. Og nu har jeg jo så for åben skærm muligheden for at sende den videre til alle, og ikke bare lige et par stykker, jeg møder. Og hvad siger de?
Jamen altså, det siger jo ikke så meget. Det er jo, de er jo glade for at være, hvor de er. Også Marcondes og Jensen er jo selvfølgelig ked af, at de ikke rykkede op med Brentford, men de er overbevist om, at de kommer til at ligge deroppe igen i år, og så må de jo lære den erfaring, og så køre på. Det er dejligt at høre, at nogle tidligere Nordsjællandsspillere, som virkelig har været markante i klubben, stadigvæk husker, hvor de kommer fra, og overskud til at sende en hilsen hjem, og vi elsker dem stadig derude og følger med i, hvad de laver. Og mens vi snakker om det her, så foretager HB Køge en tripludskiftning, og regnen tager meget voldsomt til her. Jeg er i hvert fald glad for, hvor vi sidder lige nu. Ja, vi har fået lov til at sidde under halvtaget. Men altså, jeg har fået min vinterjakke på. Ja, det er notorisk koldt herude på Radio Dream Park. Jeg er trods alt stadig Ken Nielsens shorts på. Ja. Og jeg har altid shorts på, medmindre det er minus 5 eller sådan noget. Det er det. Er det ikke det nu? Ah. Det føles sådan. Der tror jeg måske, at jeg godt ville have spillet på det hold i første halvleg. Ja. God bold frem her til Cameron Dean. Det er svært. Den er svær at tage med. Det er et meget godt forsvarsspil. Personligt meget glad for Cameron Deans nye frisyre. Den giver ham virkelig et stærkt look. Godt spillet frem af Mika. Maxwell tager simpelthen bare og tonser frem. Dejligt at se en midterforsvarsspiller, der bare ligger sig ind på midten nu her og venter på den derinde. Ej, det er frist. Jakob Sten Christensen og Emika har jo spillet på samme hold, siden de var 13. Ja. Så de kender han jo også hinanden rigtig godt. Sammen har Joachim Rockmann og Markus Gudmann, de har spillet på hold sammen også i hele deres ungdomstid, stort set. Ja, det er interessant. Og så det er jo ligesom, når man hører med Damsgaard og Kutis, der også spillet sammen, siden de var helt unge, ikke? Det er med, at der er lavet nogle synergier inden, at man kommer op på det højeste niveau. Ah, Donjo. Markus Gudmann kommer jo oprindeligt fra vores rigtig gode samarbejdsklub, Leder Smørm, som vi har et rigtig, rigtig godt og tæt forhold til. Shout-out til Leder Smørm. Men ja, du siger Emika. Skal jeg lige ændre min udtale? Emika Namani. Okay, jeg har sagt Emika. Emika? Ja. Det er godt lige at vide. Det er det, jeg plejer jo altid at sige, hvem kan Emika? Hvordan? Så, kan huske den på. Ja. Det er ikke til at styre på alle de unge nye spillere. Nej. Udtale navne. Ja. Jeg har altid sådan en session med mig og min morfar, hvor jeg lige gennemgår de nye spillere, fordi det har altså været svært at holde styr på som... almindelig fan af alle de spillere, der kommer og går i vores klub. Ja, man kan også spille frisk i forsvaret hos HB Køge. Ja, de prøver virkelig at spille fodbold. Det er... Ja, det er meget dejligt at se. Jeg synes også godt, det er ikke fordi, de har væltet chancer, men jeg synes også godt, at HB Køge kan være deres indsats. Absolut, absolut. Er du overrasket over at se Tulbøl i aktion i dag? Nej. Nej, det er ikke. Jeg ved jo, hvad han kan. Og når man ved det, så er man jo ikke overrasket. Altså for mig indtil i dag, helt ukendt navn. Men det er så på trods af, at jeg har været nede og set nogle ugekampe og sådan nogle ting. Men er det en spiller, du tror, der kommer til at blive indlemmet i Superliga-truppen? Det kunne jeg godt forestille mig, ja. Uden at jeg ved noget som helst om det. Altså, han har jo noget fart, og han har et godt venstreben og sådan ting. Så, han er jo først i dag i truppen, som ikke er måske sammen med Gudmann, som ikke er officielt en del af Superliga-truppen nu. Men du ser, at det står potentiale i ham og hans venstreben? Det gør jeg bestemt. Kæmpe Roma-fan. Kæmpe Roma-fan. Og jeg er jo kæmpe Napoli-fan, så vi taler tit fodbold. Gasser hinanden lidt, når det ene hold har tabt, og det andet har vundet. Så var vi jo heldige der. Ej, der kommer vi egentlig også til at skubbe dem lige ud.
Så er vi ikke tæt nok her, René, eller hvad siger du? Nej, det kan godt være. Jeg sidder egentlig faktisk, det er lidt uprofessionelt, men jeg sidder og tænker på, at både mål og regn, det fortsætter i stride strømme. Det var jeg simpelthen imponeret over, at der kan falde så meget regn ned på så kort tid. Ja. Så Og det begynder at lyne. Ja, jeg vågnede faktisk midt i nat, fordi det begyndte at regne så kraftigt, så jeg kunne ikke, skulle ikke falde i søvn igen, så det tog noget tid. Du har altså virket meget oplagt til den her kommentering her. Ja. Ja, men jeg synes også, det er spændende. Altså fodbold, det er, hvis noget, der kan vække nogen, så er det fodbold. Så er det fodbold, ja. Absolut. Interessant, hvordan Peter han går højt op nu. De står lidt passivt i deres forreste pres, HB Køge. Ja. Det må trods af, at de har fået nogle friske folk ind. Ja, men det er nok en taktisk ændring, de har valgt at lave bevidst, sådan, så de kan justere mellem. Så der ser du lige lidt af Olivers bevægelser der. Ja, det er meget selvsikkert. Ja. Meget god bold det her, hva'? Det er lidt for spids. Opspiller. Ja, det er ikke meget fedt, hvis de kommer op og vinder den her kamp, René. Det er bare mig, der synes, det kunne være fedt. Altså, er spilleren ligeglad med det, eller hvad? Ej, jeg tror bestemt ikke, de er ligeglade. Hvis man er sportsmand på det her niveau, eller på alle andre niveauer, så tror jeg, man har vindermentalitet, og vil gerne vinde. Og selvom det er træningskamp? Også selvom det er træningskamp. Som sådan har den jo ikke nogen betydning, men man vil jo gerne vinde. Og det tror jeg egentlig, de fleste spillere har det, hvis det er, at de, om det så er fodbold, om det er skak, eller om det er ludo derhjemme med familien, så tror jeg sgu, man, sådan har jeg det i hvert fald selv, så vil man gerne vinde. Men, det er svært at spille kompetitivt ludo. Ja. Men, jeg har bare på fornemmelse, hvis jeg spurgte Flemming, så vil han ikke. Altså, så vil han... Nej, Flemming tænker på processen, og han tænker på at få bygget det rigtigt op, og det er jo også det, han, sådan han skal tænke på det. Men som spiller, Så går man på banen for at vinde. Det er der ingen tvivl om. Men det er ikke noget, de ligger søvnløse over, hvis det ikke skulle ske. De ved godt, det er tidligt på sæsonen, og man har også set fra de store ligaer, nogle af de her træningskampe, man har i opstarten, det er nogle helt vilde resultater, nogle gange bliver lavet. Hvor man står og tænker et eller andet i Bundesliga eller andet, tysk hold Schalke tager til Regensburg i en træningskamp. Det burde ikke kunne lade sig gøre, men det kan det i de her træningskamp. Og til gennembrud her i højre. Kan man lige ved. Oha. Godt smalt, hva'? En mistiming. Det må bare sige, godt indlæg, godt skruet ind. Ja, og skarpt sparket ind. Ja. Det er ikke helt let at sparke den der ind. Ej, for det er faktisk til at se nemmere ud, end det er, ikke? Nu skal vi passe på, at vi kommer til at sidde og kun snakke HB Køge. Jamen, det var faktisk en flot gæst. De har været meget effektive i dag, hva'? Det har de. Det er ikke mange chancer, de har haft ud over dem, de har puttet ind. HB Køge, der er jo lige præcis klarskærende i Nordic Bet. Rækken i år. Nå, men jeg er ret sikker på, at det ikke er det, i og med Joachim Rottmann scorer et mål senere. Så ved, så efter kombination på kanten og tab inden af ham. Ja, ja. Så bliver den jo i hvert fald 4-4 som minimum, så vi er jo ikke færdige. Så man kan sagtens blive hængende og se resten af kampen. Det er det. Man kan sige, at vi har også skiftet hele holdet ud, og det er ikke for at sige, at det her det er B-kæden, vi spiller med nu, men det er da klart, at det hold, vi spillede med i første halvleg, var der lidt flere normale starter, end der er nu. Men dermed ikke sagt, at vores Snorsands B-hold ikke også skal kunne slå Køges bedste hold. Frisk fremlægning her. Den her
egentlig kan styre på. Det er meget godt spillet. Ja, det er. Jeg synes også, Francis har spillet sig lidt varm. Absolut. Jeg får lidt mere shaky start. Nej, står han bare langt frem på banen, altså. Prøver vi dybt igen til Donjo. Den her gang ligger han bare godt og godt taget med og på tværs. Og det er godt løb. Ej, hvor er det smukt, det mål der. Det er fremragende angreb. Hold op, hvor det godt. Det er altså igen Donjo i oplæggerens rolle, må jeg bare sige. Det er rigtig godt timet løb, han laver, og et rigtig, rigtig skarpt indlæg, og så en god timing i sit indløb, den kan man dine. Så der var det, vi snakker om, og de der relationer og linke op med hinanden, at man... Det er jo det der, hvis den ene får en idé om at gøre noget, og den anden ikke ser den idé, som Godfrey for eksempel ser, så bliver det ikke til noget. Men at de ser de samme ting på samme tidspunkt, det er jo det, er det der skaber det mål der. Kæmpe fornøjelse, og også absolut, at det bare er en bold i dybden fra Vindale, ikke? Som starter det. Det behøver ikke være så svært. Bare lige direkte. Maxwell spiller den sikkert tilbage til Vindale. Jamen det var, hvad kan man sige, hvor at Rygaard-målet med de gode kombinationer var en type målsomål, vi gerne ville lave. Så var det her en anden type målsomål, vi gerne ville lave, ikke? Hvor det er meget direkte, de hurtige løb nede bagved. Og nogle af de opskrifter, vi gerne vil se i Superliga-kampene også. Helt sikkert. Og heldigvis skal vi score mål på flere forskellige måder, og det ikke er én type mål, vi laver, men vi scorer generelt rigtig mange mål med alle vores hold hele vejen ned igennem. Og det gør vores Superliga-hold også, så det er jo bare dejligt. Vil din ugehold også gerne kunne score mål på sådan nogle her lange bolde? Vi vil gerne score alle slags mål. Vi prøver på alle ungdomshold at være boldbesiddende og være det spilskabende hold, uanset hvem vi møder. Og så selvfølgelig udnytte modstandernes mangler. Vi snakker meget om Nordsjællands til tider. Især først er der et gode kombinationsspil i de små rum. Men inden kampen var det jo Flemming P's oplæg, at vi skulle have stor fokus på... især spillet uden bold, der skulle jo også kunne være kontrollerende. Hvad synes du, vi har set her? Har det været tilfredsstillende i forhold til, når vi altså også kunne styre kampen, selvom vi ikke havde bolden? Jeg synes, altså igen, det er jo første træningskamp, vi har spillet der, og der er stadigvæk nogle relationer, der skal afstemmes, og nogle positioneringer spillerne imellem, som skal afstemmes, både når modstanderen har bolden, men også når vi har den. Ordentligt set, synes jeg, det får jeg sikkert hug fra Flemming, fordi han er aldrig tilfreds, men jeg synes egentlig, det har set okay ud. Ja. Og det er klart, der er nogle defensive afstemninger, i og med, at vi også har lukket fire mål ind. Men vi kan i hvert fald konstatere, at vi skaber chancer. Det er jo super positivt, og så... Francis redder den, og Clinton kan man se, han laver en clearing, men det er en clearing med et mål. Den her situation har vi set på gange i anden halvleg, at Linde har lov til at trække den helt op mod midtbanen. Ja, de går ikke så højt på os. De står mere sådan, så vores, hvis du kigger, vores stopper skal helst ikke have bolden og bygge den op. Hvordan kan det være? Altså, det var også sådan, vi scorede det fjerde mål, kan man sige, at han lagde den ned derfra. Den ja, en god situation, kan man lige og frispark. Så der er et godt kort. Til Kamaldin? Det er til os. Men, ja, jeg tror, det er film. Det er film. Ja. Han får også bakket meget langt frem, den træk der. Ja. Nej, men de går simpelthen mandsopdækning på vores to midtstopper, når vi bygger spillet op, og det er simpelthen sikkert et taktisk aspekt, at de vil helst ikke have, at vi bygger op med stopperne. Og så,
så finder vi jo nogle andre løsninger. Som giver mål? Ja. Det er en situation i hvert fald. Små ting af Kamaldin her. Men det er meget sjovt, at de vurderer, at to så nye spillere, som Gudmann og Maxwell simpelthen er så gode i deres opbyggende spillere, at man gerne vil lukke dem ned. Ja, Jakob Stenhoff har været meget, meget lukket. Ja, nu kan du se, skubber stopperen op. Ja, der tvinger de jo så godt nok også til et boldtag. Den her situation er Flemming ikke var glad for, vel? Fordi det er jo i virkeligheden det, der er så vigtigt, at vi kan i FC Nordsjælland og kunne spille os ud af ja, en høje pres. Ja, enhver form for pres, ja. Og det var lidt svært at se, om det var en afløb for Vindal, eller det bare var en regulær clearing. Jeg tror, det var et forsøg på at lave en afløring. Ja, det tror jeg, det var det, ja. Kommer tilbage af Kjeldsson der. Så en frisk tilbagelægning fra Francis. Det er ret vildt at se her. Jeg ved ikke, om man kan se det på skærmen. Det kan måske ikke helt, men jeg kan sige, at Kjeldsson han står helt oppe på midterlinjen nu. Får den der. Ja, så vores venstre bak. Knap så god bold frem til frem mod Kamaldin. Må da sige, at vi har initiativ i kampen. Der smider den ikke igen. Der er fløjt. Der har Jaxis lidt plads. Åh, det er godt tænkt. Spil med linjene. Ja, Mads var lidt frisk bare. Professionelt sted lige at trække den. Skubber vi op med holdet her, så jeg lægger et højt pres. Ja, det vil vi gerne have. De ligger langt op mod, mod vores bagkæde. Og så den her Maxwell-duellen. Det er sjovt at have den her stillestand, der har været nogle gange, hvor de løber mand, og så kan Vindal bare trække den frem. Er det ikke svært at forestille sig, at det kommer til at ske i Superligaen, det der, eller hvad? Måske, men der kan jo godt være nogle typer hold, som ikke har noget mod duellen. Det er meget specielt, det der. Nu er Vindal altså næsten helt fremme i midten. Men sådan spiller vi faktisk, hvis det vil jeg gerne slå et slag for, at man kommer ud og ser vores ungdomshold spille, fordi sådan ser det også ud på uge 10, 11, 12. Ja. For at tage et eksempel, at vores målmand går så højt op, nogle gange passerer han faktisk forsvarsspillerne. Så det er noget, sweeper. Det er noget, vi er i gang med at uddanne alle vores unge keepere til, at kunne gøre det. Det er også sådan, jeg spiller FIFA, kan jeg sige. Meget med målmanden ud. Så får vi skubbet spillet en del meter længere frem. Ja, den søger meget den lange aflevering til Kamaldin. En lille anekdote omkring Marcus Gudmann, det er faktisk... så skal vi lige se, hvad der sker her. Tølbøl? Ja, det er godt tænkt, ikke? Der skal være nogen der ved bagerste. Præcis. Og en lille anekdote med Marcus Gudmann, det er, da han var U13, der var vi i Sverige til en stor turnering derovre. Se her, det er clear. Og der møder vi Tottenham i semifinalen bagud 1-0. Der er 20 sekunder igen. Vi får frispark ude i venstre side.
for 25 meter udefra, og så lægger han helt op i krydset, og den bliver 1-1, og vi vinder for straffe bagefter, og ryger i finalen mod FC Porto. Så det er sådan, at han er faktisk også en af dem, der har et rigtig, rigtig godt spark. Gammel midtbanespiller. Okay. Så han må godt trække med frem på Jørgens spark også på kanten af feltet. Ja, han har i hvert fald... og det er... det er god nok, ja. Får vi et hjørne igen. Vi trækker lidt op til et mål, synes jeg. Ja, det gør det. Ja, men Gudmann, som spiller i midterforsvaret i dag. Klar der ind igen. Fræk kombo her. Okay. En god ryg. Det er altså, det der, det er altså, som vi kender Kamaldin fra Superligaen også. Er det ikke noget stærkt? Ja. Den er bare en løve forbi en mand. Det ser helt vildt ud. Forstående. Ja. Og også en anden variant her. Løves ikke helt. Ja, okay, ja. Tager hjørnet med. Og det brænder på. Ja. Vi har lagt et meget godt tryk nu. Ja, men jeg må give dig ret i, at Tøbel han ser godt nok spændende ud. Hurtigt på fødderne. Og er meget medspiller. Ja, han er meget involveret. Ja. Ikke bange for at have kuglen. Godt kom op af Maxwell her, men nu vil kødspilleren slå sig. Træningskamp, så kan man høre folk sige noget, men lige kommunikeret lidt omkring... Nummer 5 fra HB Køge. Jeg har faktisk også spillet i Norge, Nicolas Marfeldt. Det er sjovt, der er nogen af dem, der har navnplads, tror jeg. Nå. Han spillede i FC Nordsjælland. Han har også spillet i Nordsjælland, og i Hvidovre, hvor jeg trænede ham derude også. Så har jeg også kendt i mange år. Spillet i Sønderjyske de senere år. Står med bolden her klar til indkast. Køge kører en udskiftning mere. Køge har været lidt mere flydende i deres udskiftninger, hvor vi jo, hvis man lige har kommet på streamen, skiftet hele holdet i pausen. Robben er kommet ned og rydder. Oha, Gudmann. Altså, hvis man skal se det med HB Køber, eller synes jeg ikke, han er direkte nok. Men det er jo kun godt for os. Det er nærmest deres første store chance, de ikke får sat ind, synes jeg. Men godt, at Sølbøl kommer ned og får ryddet op. Ja, det må Gudmann jo ikke give lige fødderne på ham. Så skal de få navviklet. Fund af sig. Der er HB Køges version af Martin Spilmann, altså ikke helt tilfreds. Der er helt andet tempo herinde, eller hvor det HB Køge har formået ligesom at trække tempoet lidt ud af kampen. Det virker simpelthen som en bevidst strategi, at de vil ikke have vores to midterforsvar, så de får lov at bygge den op. Vi må jo være en godt 40 minutter inde i den alder her. Træningskamp mellem Nordsjælland og HB Køge. Og jeg sidder stadig sammen her med René Klok, som ellers har bebyrdet, at... han skulle ned og træne U12-holdet, men jeg er glad for, at du stadig sidder her, René. Ja, det har jo været en fornøjelse. Jeg tænkte, det var det værd at blive og se færdig, og så accelerere sin planlægning lidt bagefter. Tror I, mange sætter pris på? Især mig.
Jeg skal sidde alene. Og du sagde også, at din Instagram den har været flaming her i pausen. Ja, ja, der har været mange, der har kommenteret, at de har set den. Og så, ja. Så det er dejligt. Det er godt, du er her til nogle lidt mere taktiske insights, end jeg kan give. Men du har trods alt også holdt lidt igen, kunne jeg forstå, med ikke at give alle de strategiske guldkorn væk. Så hvis der sidder nogle scouts og brændende klubber ser med, så får de ikke det hele. Nej, de får ikke det hele så meget. Selvom at Flemming P. han jo selv ikke vil være ligeglad. Han er jo meget åben mand, når det kommer til strategi og bestemt, taktik. Bestemt. Jeg synes det godt, du tænker på holdets bedste. Jamen, Robben har sagt lidt travlt, hvis han skal nå at score det mål, du har prediktet. Det bliver sådan et mål i det 90-20. minut. Til 5-4, så kan det vel ikke blive flottere. 9 mål i en træningskamp. Perfekt. Lige nu har vi kun lavet 8, men... Eller, der er kun lavet 8, men... Ja. Foran den. Ja, det er godt taget med. Ja, det starter altså med et godt indgreb af Maxwell. Så presses frem her. Kommer Maxwell til at lave et lille frispark. Peter. Ja, godt at komme ud der. Det var en fejl situation. Det er en frisk bold ud her fra Sien Christensen. Ja, det er som om Kamaldin, han godt kunne have blevet sat lidt bedre op i anden halvleg. Han har ikke helt fået de bolde, som godt kunne tænke sig at give til ham. Nej, det er jo igen det tidligt på sæsonen, og alle de, som vi har snakket om flere gange, de relationer, der er mellem spillerne, de skal lige ind igen. Og der har været rigtig meget pause på grund af corona og så videre, så det er jo egentlig ikke så meget fodbold, man har spillet over siden januar. Så er det altså vores midterforsvarsspiller, der er i gang med en længere dribletur på midten af banen. Ja, så har vi Abu Francis igen, hvis han får lov at sparke. Han gjorde det jo meget godt sidst. Scoret til 2-1 i første halvleg, ja, på direkte frispark af Francis. Det var faktisk nogenlunde den afstand, at Markus Gudmann scorede mod Tottenham som mod 13. Lidt længere ude, men... han skal have chancen. Det bliver frist. Ser vi som, det er Kamaldin, der skal sparke. Okay, ja. Det er altså også nyt for mig, at han kan sparke frispark. Ja, jeg har ikke set det endnu. Det bliver spændende. Og Clinton går til bolden. Ja, han har vist smagsprøver det tidligere. Det er så godt sparket ind, det her. Og så en lille salto mortale. Ja, ja, ja. Og to en mere. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja. Ej, den sad også meget godt. Sindssygt. Så er det kritisk, så kunne den sidde endnu højere i målet, men... og så blev der simpelthen en fløjt af. Ja, det var kampens sidste spark. Du fik ret i resultatet, men Rotman fik ikke på tavlen. Nej, det var indkalkuleret efter 2 minutters forlænget spilletid, og det var der så ikke. Så, vi kan godt leve med en 5-4. Uanset hvem der scorer. Og dermed så bliver det også... slut for tak for vores stream her. Vi kan lige hurtigt løbe igennem, at vores første mål blev scoret af Rygaard på et langskud. Francis scorede frispark. Rygaard scorede igen på en små kombinationer. Og så var det altså Kamaldin, der fik sat den ind efter flot forarbejde af Donny. Og så til sidst så var det Clinton på frispark også. Og tak fordi I sat med derude på den her livestream. Træningskampen mellem FC Nordsjælland og HB Køge, der endte 5-4. Mit navn er Rasmus Damsholdt. Og husk at lytte med til min lille podcast, der hedder Snorsland Dreaming. Det handler om Snorsland. Og med mig i dag, der har jeg haft René Klok. Det har været en fornøjelse. Og uholdende, det har været så godt, du har været her, René. Du har kunnet give nogle gode taktiske insights. Det har virkelig været en fornøjelse. Skal vi gøre det igen en anden gang? Bestemt. Og tak fordi I så med derude.